Hej og velkommen lidt til vores fine lille Fotomalia-tur rundt på Fotokina her. Og, vi er nu taget på besøg ved Fuji, hvor vi har fanget Jonas Rask, som har fået lov at lege lidt med den nye GFX 50R her, som er deres mediumformat i kompakt format. Og til en pris, hvor de store konkurrenter lige pludselig ikke kan være med længere. Så nu kommer mediumformat ned og bliver noget, som vi alle sammen vi kan gå og overveje og kigge på og komme ud og investere i. Vi har bedt Jonas lige frit fra leveren fortælle lidt om hans oplevelser med det her kamera. I stedet for at liste specifikationer op, så vil vi mere fokusere på, hvordan har kameraet været at arbejde med, og hvad er det sjove ved det her, i forhold til, hvad vi ellers har haft at lege med. Så Jonas, giv den gas. Jo. Jamen, springer bare lige direkte ud i det. Altså, jeg har været enormt heldig at få lov til lige at lege med det her sådan de sidste, ja, de sidste måned, halvanden. Få lov til at tage det med ud og prøve det, og stille og roligt bare, gå til den med det. Nu har jeg haft, jeg har haft i forvejen 50S'eren, som var forgængeren, ikke? Og den er på mange måder nøjagtig det samme. Men det, der adskiller den her, det er, at den er blevet lavet mindre nu, og selve formfaktordelen har ændret sig til, at nu er den tilbage til den der klassiske rangefinder-format, der er jo ikke nogen målsøger i, så det er ikke det, men det er mere tilbage til den der med, hvor det er, at op og kun dække halvdelen af ansigtet og sådan noget. Sådan tilbage til den der reportagestil. Men stadigvæk med samme sensor, samme indmad, samme alting, så specs er de samme, ja. som den var på den anden. Det eneste, der er ved den, det er jo den der med, at den er anderledes i det, at den gav en anden følelse, da jeg tog den ud af kassen. Og det tror jeg måske, det er jo det, som jeg har... Det er lidt det, som jeg har savnet ved GFX'erne, ikke? Da jeg fik den i hånden der for 2 år siden, den første af dem. Og det var ikke egentlig et kamera, som lige havde lyst til sådan at hænge med over skulderen og tage med ud, når man skulle skyde. Fordi det er simpelthen meget personlighedsbundet, hvor det er, at vi er henne på alt det der, hvad vi bedst kan lide og skyde med og sådan, ikke? Men den fangede aldrig rigtig mig, men det gjorde den så på billedkvalitet, hvor det var, at jamen, der fik jeg noget, som gjorde, at jeg i hvert fald så lidt igennem fingre med, at ja, så kunne man leve med lidt mere, ikke? Ja, lige præcis. Ja, men så får du formfaktoren med her, ikke? Lige præcis, ikke? Fordi nu, lige pludselig nu har vi et kamera her, som jeg virkelig har lyst til at svinge over skulderen, når jeg er på vej ud af døren, ikke? Ja. Som så ikke bare er et hvilket som helst format, vel, vi er ude i den der... Ja, der er noget power altså, bagved. Der er smæk forskelligt i den der, ikke? Det er sådan, jeg ved ikke, om du kan se det derovre. Vi snakker om store monster sensorer her. Ja, lige præcis. Så det er jo super, super fedt. Og samtidig med, så igen, det her det er et medium format, ikke? Det er jo ultra kompakt i forhold til, hvad man må forvente af det, ikke? Og egentlig også, nu havde jeg den i hånden henne på jeres stand herinde, lettere end jeg havde forventet. Ja. Når man ser kameraet stå, jeg tror, det virker til, det er, at det er tungere. Lige præcis. End det er. Så jeg var lidt overrasket over vægten på det. Ja. Og de har jo gjort rigtig meget i, at det skal være det her kamera, som man har lyst til at tage med sig rundt, ikke? Altså, så nu har de jo ligesom to fraktioner af det at sige, men vi har den, som også er mere studievenlig, og så har vi den, som faktisk er sådan en reportagevenlig kamera, ikke? Men vægten, det er nemlig rigtigt, de har gjort den... Jeg tror, det er 250 gram lettere eller sådan noget, ikke? Ja. Og det virker som en lille ting, men det virker faktisk nok, når man får det i hånden det til at sige... Det virker som et lille tal, ja, men ja, det gør en markant forskel, synes jeg, når man lige står præcis. Med det i hånden. Lige præcis. Og også bare kig, altså hvis du, før du får den der hånd, så ser den tungere ud, end den reelt set er. Det var i hvert fald min oplevelse. Lige præcis. Jeg havde klart forventet, at den ville veje mere, når jeg fik den i hånden. Ja, ja. Men det er også et spørgsmål om, at de lige skal ramme sådan et sweet spot i at sige, jamen... Hvor meget må den veje, og hvor meget skal den ikke veje? Fordi vejer den for lidt, så bliver den også lidt plastik. Ja. Men den er jo lavet i solidt metal, så jeg tror ikke, de kan barbere vægten ret meget mere ned end det. Nej, og det synes jeg heller ikke. Altså kamera i den størrelse, der, det vil jo veje lidt. Det er jo ikke et lille total mikrokamera, vi har med at gøre her. Nej, så det er klart, præcis. Der vil være en vægt. Lige og butikkerne vil også tilføje noget vægt. Der er altså bare nødt til at være en vis mængde glas. Lige præcis. Men man kan sige, en anden ting, som jeg i hvert fald synes er rigtig fedt ved det her, i forhold til forgængeren eller til S'eren, det er det her med, at når jeg har den i hånden, at den er layoutet på bagsiden, så den virker med fuld højrehåndsbetjening. Jeg kan nå alle tingene med min højre hånd, mens jeg bare supporter den med objektivet hernede. Så kan jeg nå hele volvitten med tommelfingeren. Ikke? Det er sindssygt praktisk. Altså. Nu har jeg ikke rigtig fotograferet, som jeg har haft den i hånden flere gange i S'eren. Og
Det kan man i hvert fald ikke med den. Nej, det kan man ikke, og man bliver nødt til at have begge hænder på, og det er som sådan ikke noget vejen med, men igen, det er workflow, når man laver, ikke? Lige præcis, fordi den type fotografering, som jeg laver, også, der går det sgu lidt stærkt nogle gange, når det er, at jeg er ude omkring på gaderne og skal fange det der øjeblikket, at det skal være her og nu, ikke? Og det nytter ikke noget, at jeg skal til at forme ud og tage den fra øjet, så det er rigtig rart, at man kan have den til øjet og styre alle ting på én gang, ikke? Ja. Det er rigtig fedt. Nu ser du ude på gaden og lidt hurtigere sådan nogle ting her. Vi kender jo også dine billeder. Som sagt, så har jeg lige selv haft den i hånden derhenne, og vi har også haft den nye X-T3'er i hånden. Ja. Og hvis jeg sammenligner autofokus på de her to, så ser jeg måske lidt en udfordring i den basse der. Helt enig. Hvor jeg meget godt kunne tænke mig at få den autofokus over. Helt enig. Og man kan så sige, der er sket rigtig meget, hvis vi kigger på sådan, altså på X-systemets sådan udvikling fra det kom, ikke også? Altså hvis man kunne tage, altså X Pro 1'eren, som kom for 6,5 år siden, ikke? Blev også lanceret med en sensor, som dengang også kun havde kontrast autofokus på sensoren, ikke? Der var ikke nogen face detection pixels. Nej. På den der sensor. Og så kan man sige, hvis man så tager nu derfra de for 6,5 år siden og så til nu, hvor det er, at nu har vi så X-T3'erne, som kører lynende hurtigt med 100% dækning af face detection pixels og alt det her, ikke? Jeg tror på, at det her, det kommer til at blive ved med at udvikle sig, fordi nu er det sådan lidt, nu har vi den her sensor, der, men teknologien skal ligesom være der. Du skal have en processor, der er hurtig nok til at kunne lave alt det her readout på en gang. Ja, det er jo det der, det, altså jo større sensoren er, jo mere power mere skal data, der også til. Mere data, mere flow her, og mere båndbredde skal du have, ikke også? Ja. Så jeg tror, jeg er ganske overbevist om, at det her, det er jo sådan, det er begyndelsen, det her. Det er først, ikke? Det er førsten, ikke? Og så kommer den, og man kan sige, nu løftede Fujifilm så også sløret her i... Ja, det var det. Det var i mandags. Tirsdags. Ja. For udviklingen af den her 100S, ja. Som egentlig er modellen, som kommer over det her, ikke også? Ja. Og en af de helt store ting der, det var måske ikke så meget de 100 megapixel. Jo, det var fint. Men det er jo den her med, at der rent faktisk var face detection på sensoren, ja. Ikke? Og at man nu kan lave video og alt det her, ikke også? Så, ja, 422 video, ikke? Altså, ja, lige præcis. Jeg ved faktisk ikke, hvad specs de er på de der videoer nu, men de nævnte det egentlig bare, ikke? Vi hørte fra Ibs, så hed det 420 i kameraet ved 10 bit, ikke? Og 422 ud, ikke? Ja, lige præcis. Så det er jo, det er jo helt op i de store drenge. Ja, det er det. Så det er jo sjovt, fordi det netop er på den her store sensor. Lige præcis. Fordi video, det er jo ikke noget, vi arbejder med her, kan man sige. Så på den måde, så er det jo spændende, at I kommer med på den også, og det kommer op på den endnu større sensor, en full frame, som vi ser mange af de andre producenter kører. Jeg synes i hvert fald, det her omkring fokussystemet, at det ender med at blive noget, som kan rykke, så du rent faktisk får et mediumformat kamera, som virkelig autofokuserer som hurtigt, ikke også? Ja, altså, fordi det har jo hele tiden været den lidt tunge del ved det. Det har det. Man kan sige, da Fujifilm lancerede den her GFX 50, altså, der var det i forhold til alle de andre konkurrenter, der fokuserer den her faktisk ganske, ganske hurtigt. Ja. Men det er jo stadigvæk igen det der med, at det er begrænset til kontrast, autofokus og alt det her, ikke også? Så man kan i hvert fald sige, med det nye her, så kommer I ind og sparker lidt til nogle af de mere etablerede mellemformatspillere her, ikke også? Og for dem ruske lidt i den her strategi for prismæssigt og hvad de skal gøre. De skal enten vælge at sige, at alle vores, de koster de 300.000, eller også skal de begynde at lave nogle serier nede, ikke? Der er ikke plads til at have noget af det der lidt mellemmagtige segment længere. Nej. Så bliver de simpelthen kørt over. Og man kan jo sige en ting, altså det her, det bliver jo et kamera, det bliver prissat enormt aggressivt, ikke? Altså ja, vi snakker 35.000, 34.999, ikke også? Ja. For det huset, ikke? Det er jo det, for et mellemformat, ikke? Det er jo ret uhørt, ikke? Så det, så det bliver noget, som pludselig bliver tilgængeligt for rigtig mange, ikke? Ja, det er jo ikke, altså det er jo ikke meget mere, end hvad folk går ud og giver for det 850 eller lignende kamera for andre. Nej, lige præcis. Så ja, det bliver rigtig, rigtig spændende, tror jeg. Det er der slet ingen tvivl om. Men ja, for at vende tilbage til det, altså man kan sige, det fungerer fint på gaden, og den er hurtig nok til det. Man siger, nu har jeg jo så også brugt noget tid med 50S'eren, så jeg ved også godt, hvordan den håndterer, når jeg tager den ud på gaden. Jeg ved også godt, hvad den kan og hvad den ikke kan. Ja. Men som udgangspunkt, så håndterer den bare super, super flot. Det bliver spændende med nye optikker, der er små. Ja, for sådan. I præsenterer jo også en prototype, ikke også? Ja, lige præcis, hvor det er, den er noget smallere, ikke? Den lille flade, ikke? Ja. Det bliver da rigtig spændende, rigtig spændende. Den kommer helt enig. Ja, yes, jamen vi vil sige mange tak, ja, for tak, fordi en lille fortælling om det her. Så tror jeg, vi vil se, at vi kan fange Ip til måske lige at fortælle lidt mere om de business-agtige planer siden af det. Det får han lov til at nørde det selv. Tak for det, Jonas. Jamen, og vi glæder os selvfølgelig her på Fotomalia til at få fat i den her til en lidt mere uddybende test. Og Fuji har været så flinke at love os, at hvis snart I har noget, så skal vi nok få lov at få noget at lege med. Så det kan I se frem til.
kommer på bloggen senere.